I den her video, der vil jeg vise, hvordan at du strikker sådan en timeglashæl. Det er sådan en helt firkantet hæl, og den har et lille hulmønster her langs siden. Den strikkes ens, uanset om den strikkes fra tåen og op, eller fra skaftet og ned. På de her strømper, der strikker jeg fra tåen og op. Og jeg strikker hælen over halvdelen af maskerne, det vil sige, at jeg strikker frem og tilbage over den her pind, samtidig med, at jeg laver vendepind. Jeg har strikket over alle masker på første pind, og der har jeg strikket ret, og så vender jeg nu. Sådan der. Og så skal jeg til at strikke vrang. Og jeg slår om pinden. Sådan der. Og så strikker jeg vrang. Og så lige nu har jeg slået om og har strikket to masker vrang. Så strammer jeg lige lidt til. Ikke meget, bare lige lidt, så at maskerne her, de alle sammen har en god størrelse. Og så strikker jeg ind til sidste maske på pinden igen. Så har jeg strikket vrang ind til sidste maske, og så vender jeg igen. Og igen, der slår jeg om pinden og strikker ret. Og nu strikker jeg ret, ikke ind til sidste maske, men hen til masken før mit omslag, det vil sige, at jeg har mit omslag her, og så har jeg min maske. Så jeg strikker til og med denne her maske, den der ligger lige der. Og det ser så sådan her ud. Så vender jeg igen, slår jeg lige om pinden, og strikker vrang. Og den her gang, så er det igen heller ikke vrang ind til sidste maske, men det er vrang ind til jeg når til masken med mit omslag herover i denne her side. Så ser det sådan der ud, så vender jeg igen, slår om pinden og strikker ret. Og sådan fortsætter jeg med at lave mine vendinger hen over hælen, indtil der står 2,5 cm masker tilbage i midten for en kvindehæl. Og det er sådan lidt et standardmål. Og til herre så siger man ca. 3 cm, og til børn så siger man 1,5 til 2 cm, og til babyer, der er det ca. 1 cm. Så er det ligegyldigt, hvilken tykkelse garn du strikker i. Og jeg fortsætter jo altså, som sagt, bare med at vende, men jeg vil lige vise en vrangpind mere. Sådan er det tydeligt at se, at her der har vi vendt, og her der har vi vores omslag og vores maske. Sådan der. Jeg slår om pinden, og når jeg skal strikke vrang, så kan jeg ikke bare gå i gang med at strikke vrang nu her. Jeg er nødt til at garnet ind foran pinden her. Sådan der. Sådan så jeg stadigvæk har mit omslag og min maske. Så, men fortsæt med at strikke vrang, og så vender du tilbage til videoen. Nu har jeg lavet alle mine vendinger, og vi har fået strikket, hvad der ligner en trekant. Og nu skal vi til at strikke tilbage igen. Og der strikker man altså hen til man har første vending, strikker omslaget og vending, eller masken sammen, vender hen til første vending og frem og tilbage. Og det, på den måde så bliver der ligesom dannet sådan en timeglasform, og der er navnet timeglas. Den får altså lidt omslag her fra retsiden. Sådan der. Og så strikker jeg hele vejen hen til, hvor jeg har mit næste omslag og maske, og den kan I se, den hænger her lige der. Sådan der. Og så strikker jeg maske og omslag sammen. Og det er vigtigt, at man kommer ind i hele masken, at man ikke kun kommer ind i noget af det. Sådan der. Så vender jeg. Slår om. Og strikker vrang. Så er jeg igen med en maske og et omslag. Dem strikker jeg så vrang sammen. Der kan det være, at du lige skal hjælpe lidt for at komme ind i masken, hvis du har fået strammet det lidt for meget, ligesom jeg har. Sådan der. Super. Så vender jeg. Og nu bliver det en lille smule anderledes, men jeg slår stadigvæk om og strikker ret. Og så strikker jeg hele vejen hen til, hvor jeg har et omslag og en maske. Og nu kan du se, nu har jeg en omslag og en maske her. Men hvis jeg bliver ved med at vende i den samme omslag og maske, så vil jeg aldrig komme videre. Derfor så skal jeg nu strikke hen over 2 omslag og masker hver gang, indtil jeg når til slutningen af pinden. Så det er 1, og det er 2. Sådan der. Og det er her, det lille fine hul, det kommer.
Det er utrolig flot til for eksempel en sok i hulmønster. Så slår jeg om pinden og strikker vrang hen til jeg kommer til et maskeøjenomslag igen. Sådan her. Og så er det jo præcis det samme igen, så jeg strikker igennem mit maskeomslag her. Vrang sammen. Sådan der. Og den næste ned og hjælp til med neglen. Sådan der. Og så vender jeg. Og sådan fortsætter du bare med at strikke i to og to og to og to, indtil du når hele vejen til slutningen af pinden, og du skal til fra ret side. Her der kan du se de fine huller her, efter jeg har strikket hen over tre sæt. De bliver rigtig fine. Og enten så er man til de her huller her, eller også så er man ikke. Og hvis man ikke er til huller, så er det bare ikke den her timeglas hæl, man skal strikke. Så skal man finde en anden. Og det varer ikke længe, så kommer der en anden måde at strikke timeglas hæl på her på kanalen. Sådan der, så er hele vores hæl strikket, og jeg er nu klar til, at jeg kan strikke videre med den anden farve. Herover i slutningen af pinden, der har jeg stadigvæk et omslag sammen med en maske, som jeg skal huske at strikke sammen, når jeg kommer tilbage og er på vej rundt. De to farver, jeg har strikket i, der er den brune her. Det er Arvita Classic fra Filculana, og der er strikket i farve 352. Og den håndfarvede lækre lyserøde her, den er fra Sysleriet, og det er farven Meant to Be. Og de to garner her, de går utrolig godt sammen, fordi de har samme løbelængde. 210 meter på 50 gram, 210 meter på 50 gram.